fordi det skal ikke bare gøre, jeg går godt til Kærke. Og så går vi bare. Bare, ved du hvad, i det her restaurant, der behøves man ikke at være det kommer vi til at sætte Kærken ud. Nå, hvem skal så gøre det? Ingen? Så kan man bare, fordi der står nemlig navn. Og så næste gang, så kan man tage sit gas. Ja, okay. Jeg må gerne slukke for den. Det bliver Kasper, der er ked af det. Du har slukket for den igen. Kasper, kan du klappe? Du skal klappe, hvis du er godt humør. Du skal klappe, hvis du er godt humør. Du skal klappe, ikke tage det hele tiden til skænd. Nej. Jeg vil ikke klappe. Det er det op i den lille farve. Så hvad er den her, Kasper? Ja. Hej, det er min. Nej. Kan du klappe, Kasper? For jeg kan så kvække dem her i.